Jeg hedder Astrid. Og jeg hedder Jasmin. Vi har tænkt os at lave sådan nogle videoer. Vi har lige startet en blog op, som der hedder Live Now. Og ja. Nu har vi også en YouTube-kanal. Grunden til, at vi startede den der blog op, det var fordi, vi havde tit tænkt på at lave en sådan alene. Ja. Og så startede jeg så en op i går. Ja, og så Jasmin, hun så begyndte vi at snakke om det. Og så lige pludselig så fandt vi bare ud af, at vi lavede en blog sammen. Så. Men vi laver et link til bloggen nede i beskrivelsesboksen. Ja. Down in the beskrivelsesboks. We speak really good English. Yeah, we could do that. Don't do that. We're not gonna do that again. Fordi det snakker bare overhovedet ikke engelsk. Det er ikke engelsk. Nej. Det bliver pyg. Og det kan godt være, at I synes, at vores videoer bliver så lidt underlige, men ja, det er bare sådan, vi er. Det er bare os. Lonely Earth. Vi er bare. Det er bare os. Bare selv. Og så laver vi en masse dagens outfit inde på bloggen, nogle billeder af det. Og så kommer der nok også nogle videoer en gang imellem. Ja. På bloggen eller? Der er nogle videoer på YouTube. Ja. Og så har vi tænkt på at lave en Facebook-side, men det bliver nok først lidt senere, når vi har fået bloggen op at køre. Ja, fordi som sagt, så vidt vi ved, er der ikke nogen, der har været inde og kigge på den endnu. Nej, men det er så selvfølgelig lidt i går. Ja. Aftes klokken 11. 10-11 stykker. Ja. Så. Og det eneste, der ligger derinde nu, det er et billede af en hund og nogle Converse-sko. Ja. Så vi, altså, jeg løb et op i går, og så løb jeg et op i dag. Her i morges. Fordi og så... Det synes jeg bare. Ja. Og så, når jeg kommer hjem, så lægger jeg nok også nogle billeder op. Og vi havde også tænkt lidt at lave sådan en... vi har også tænkt os at lave sådan noget med noget make-up og sådan noget. Ja. Fordi det kan vi godt lide. We like that shit. Ja, men ja, det var bare lige det, tror jeg. Ja, jeg har i hvert fald ikke med. Det har jeg heller ikke. Men det er pænt, jeg kan sidde og snakke til et kamera. Ja. Ja, når man sidder og ser det, og så tænker man bare sådan lidt på ting, hvem der kommer til at se det. Ja, det er så lidt akavet. Vi har godt nok haft mange prøver, hvor vi bare sad og kiggede i sådan 5 minutter. Det var lidt akavet. Ja, så vi prøver igen. Ja. Og så ved vi ikke, om vi lige laver en til en ekstra. Bare efter den her folk i. Bare lige for at få en, der ordentligt ikke sidder bare. Ja, kom nu videre, ikke? Ja. Det vil være lidt træls. Ja. Nå, men hej hej. hej.